I Solbjerg, syd for Aarhus, bor Daniel Bøje med familien i et nyt hus, som blev bygget i 2020. Jamen, vi har jo boet i Solbjerg siden 2017. Startede egentlig i et lille rækkehus og fandt hurtigt ud af med to børn, at vi skulle i noget større. Og i Solbjerg var det ikke nemt at finde en byggegrund, så vi var egentlig nødt til at købe et færdigbygget hus. Jamen, jeg har jo en kæreste, og så har vi to børn. En på knap 3 år, og så en lille nyfødt på 14 dage. Det er et meget minimalistisk hus. Det er et længe hus, hvor man egentlig har forsøgt at lave en børneafdeling og en voksenafdeling. Så egentlig i bund og grund et rigtigt familiehus. Der var en blanding af normale gipslofter, og så var der også de her hullede gipslofter i køkkenalrum, i stue og i entré. Kort efter vi flyttede ind, vi kunne godt hurtigt fornemme, at der var meget genklang i huset, når man bevægede sig rundt. Og vi følte egentlig, at vi i starten var nødt til at lukke dørene til de forskellige rum, for egentlig at holde støjniveauet nede på et acceptabelt niveau. Jamen, det gav os så meget hovedpine, kan man sige, og til tider også migræne. Vi blev frustreret, man blev nemt irriteret på hinanden. Der var ikke den her dejlige ro, som der er her nu. Vi forsøgte at købe nogle gulvtæpper efter gode råd fra svigermor af, for det har jo hjulpet i gamle dage, så det skulle vi også forsøge nu, og det hjalp desværre ikke. Jeg optog en video på min telefon for egentlig at have en video af, hvordan lyden var, før vi fik lavet akustiklofterne. Når vi så har noget familie samlet, og vi er bare 4 voksne i det store køkkenalrum her, jamen så er det bare ulideligt, og stemmerne flyver bare fra væg til væg. Selvom vi har lagt et gulvtæppe, og vi har prøvet at hænge noget på væggen, jamen så, som I kan høre nu, så bliver lyden bare virkelig dårlig, når man er herinde. En eftermiddag, hvor vi var på familiebesøg, en god flok samlet, så snart vi egentlig trådte ind i deres hus, kunne vi egentlig fornemme den her gode akustik og tænkt, hold da op. Hvad er der anderledes i deres hus i forhold til vores hus? Det var simpelthen troldtægtlofter, man havde lavet i hele huset. Derfor besluttede Daniel og kæresten, at de ellers helt nye lofter med gips og hulgips måtte ned til fordel for nye troldtægt-akustiklofter. Vi har jo valgt de hvide troldtægtlofter i hele huset, og har så valgt at bryde det hvide med de sorte troldtægtplader herude på badeværelset. Akustikken her på badeværelset var målt som værende lige så skidt, kan man sige, misforstå mig ikke, som i den danske folkekirke. Med professionelt udførte lydmålinger er akustikken i huset blevet dokumenteret både før og efter opsætningen af de nye troldtægtlofter. Efterklangstiden, som er den tid, det tager i sekunder for lydbølgerne at dø ud, faldt med helt op til 60%, både i badeværelset og køkkenalrummet. Akustikken i hjemmet er altså forbedret markant. Så har vi jo valgt det på alle børneværelser. Vi har valgt det i entré, og så har vi også valgt det i det altafgørende rum fra vores perspektiv her i køkkenalrummet, som er her, hvor vi egentlig bruger det meste af vores tid. Det har givet en helt anden ro, når du kommer ind i huset. Det har givet en anden hygge også, og det har simpelthen gjort, at når vi har gæster på besøg, så kommenterer vores gæster på, at der er en dejlig ro i huset, det er nemt at differentiere samtalerne, og har givet noget mere rummelighed også.